Godt for dig. Kør! Kør! Kom igen! Kom igen! Karla, kom i ham. Lukas eller William, kig på ham. Kig på ham. Kig på ham. Kør nedad. Kom lige, kør nedad. Og Lukas. Frederik er der, så kan jeg lægge ned til ham. Godt, det der, Lukas. Kom, Karla. Kom, Frederik, kom med. Lukas er bagud. Godt, god bog.